Nå, jeg er jo stadigvæk i gang med at se, om jeg kan få det her baggrund færdig i første omgang. Og jeg var jo i gang med noget gult og lidt farve her, som jeg toner godt ud sammen med lidt hvid. Og i første omgang, så synes jeg ikke, at jeg går så meget op i, hvor godt det er dækket og sådan noget, fordi det her er ligesom baggrunden, og så lægger jeg ovenpå og laver fiksfakserier bagefter. Men igen, jeg putter ikke særlig meget maling på her i første omgang. Det kan jeg også næsten høre, at jeg står og skraber på det her. Så begynder jeg ud. Nu putter jeg lige lidt vand på. Så tynder det. Så glider farverne nogle gange lidt nemmere ind i hinanden, når det er lidt tørre. Så begynder jeg at tage lidt mørkt ud i kanterne. Så begynder vi at lave gule. Igen. Jeg har ikke rigtig nogen opskrift på, hvordan du gør det, fordi jeg gør det bare intuitivt. Så nu begynder jeg sådan at gå lidt over i det, man måske kan kalde anden lag. Træk lidt af det sorte op her. Det giver ligesom lidt forgrund. Det giver lidt rum i billedet, at man har flere niveauer, flere lag. Det kan jeg godt lide. At man sådan ligesom fornemmer, at der er noget. Sådan ligesom gå ind i billedet. Det virker det tit utrolig godt med noget kontrast, noget sort, med noget gult. Det retter jeg til sidst. Nu begynder det at ligne nogle træk for mig i hvert fald. Det er ikke sikkert, det gør for jer. Man kan ligesom se, at der er noget horisont, der er noget træer her, og der er noget måske skovbund. Og så har de noget himmel heroppe. Og så kan jeg godt lide at lukke det af her. Så skal jeg rød på. Det er sådan en meget grov detalje lige nu. Detaljerne, dem laver jeg senere.